Vi vil gerne interviewe Nanna Hjort og Anne-Grethe, som er sundhedsplejerske. Ja, jeg hedder Anne-Grethe, og jeg er sundhedsplejerske her på Ankerskov Skole. Vi er også, begge to, er vi også sundhedsplejersker for spædbørn, så vi ser børnene helt fra fødslen og helt til I går ud her fra 9. klasse, så vi har en bred skare af elever, vi ser. Ja. Og jeg hedder Nanna Hjort, og jeg er også sundhedsplejerske, og ligesom Anne-Grethe så arbejder jeg med skolegang og med småbørnsfamilier. Og jeg er faktisk også med et overvægtsprojekt, eller et tilbud, vi har her i Slagelse Kommune, som hedder BOBO, som er børn til overvægt fra 3 til 16 år. Ja. Jeg vil gerne starte med at stille nogle spørgsmål til jer. Hvad er årsagen til, at en person udvikler en spiseforstyrrelse? Altså man kan sige, at der er rigtig mange forskellige spiseforstyrrelser, og det tænker jeg også, I ved, og spiseforstyrrelser er ikke som sådan en sygdom, det er en psykisk sygdom, hvor man kan sige, at det er ikke maden, der er problemet, men man får en eller anden skrøbelighed, som gør, at man har lidt opmærksomhed på det, man spiser, eller det, man ikke spiser. Og der er rigtig mange forskellige årsager til spiseforstyrrelser. Der er faktisk lige så mange forskellige årsager til spiseforstyrrelser, som der er mennesker, der har spiseforstyrrelser. Men nogle af de ting, som er typisk gældende for dem, vi ser, tænker jeg, det er, at de har et skrøbeligt sind, at man har det lidt skidt, og måske er lidt presset og meget perfektionistisk, gerne vil have styr på tingene. Og så kan man styre sig selv og styre det ved at styre, hvor meget spiser og hvor meget spiser af. Det er det samme, jeg vil sige, at vi har en skrøbelighed og en sårbarhed, og det kan være rigtig svært at håndtere de krav, der bliver stillet for omgivelserne, omverdenen omkring dem. At det kan være svært at følge med, og igen har den her kontrol, ser vi rigtig tit hos de her unge mennesker. Ja. Det kan også være noget, der har været udsat for noget traume. Altså det kan godt være, at man har været udsat for et eller andet ubehageligt, som gør et trigger, at man får det psykisk dårligt. Og så kan det også godt være den måde, man ligesom kan holde styr på sig selv. Det er ved at have det her forhold til noget, eller hvor meget man spiser. Og så kan der være nogen, der sådan er under følelsesmæssigt pres hele tiden. Altså nogen, der hele tiden har det skidt, hvis forældrene har det dårligt, eller et eller andet sted, hvis opvæksten har været dårlig, ikke? Hvis de har alkoholiseret forældre, eller der er noget andet. Ja, der er noget, der hele tiden påvirker dem. Så der er lidt forskellige årsager til det. Ja. Hvornår har en person med spiseforstyrrelse den perfekte krop, som de ønsker? Det tror jeg aldrig, de vil have. Altså, de vil aldrig betragte deres... Altså, de når aldrig dertil. Jeg tror, de skal acceptere, at i stedet for, at de tænker, nu har jeg en perfekt krop, så skal de acceptere, at jeg aldrig når derhen, hvor jeg gerne vil. Men det er godt nok. En spiseforstyrrelse ser også tit sig selv som for et forringet billede. Det kan godt være, at omverdenen kan se, at du er utrolig tynd nu, eller du er sådan. Men det er ikke det billede, de ser, når de ser sig selv i spejlet. Man kan sammenligne det lidt med, at man kører et tog, og der kommer 2 S-tog ved siden af hinanden. Er det mit tog, der kører med deres tog? De sidder og bliver forvirret over, at det er mig, der ser sådan ud. De kan sagtens se et andet unge menneske og sige, gud, hvad er hun tynd og flot. Men de kan ikke se selv, at de måske faktisk er tyndere eller lige så slags. Og så kan man sige, at der er også noget dobbelthed. Det er sådan et af de tidlige tegn på, at de har en spiseforstyrrelse. Det er tit, at de går og gemmer sig i nogle store trøjer. Altså gemmer sig under tøjet og tager store trøjer på. Og der er noget dobbelthed i det, fordi de gemmer sig både for sig selv, fordi de ikke kan lide at se det, de ser i spejlet. Men de gemmer sig også for andre, fordi de tænker, at andre synes også, at jeg ser tyk ud. Og så igen, så tænker de også, at de må heller ikke lægge mærke til, at der er noget galt. Så der er sådan en dobbelthed i det. De både gemmer sig for sig selv, og det de ikke kan lide at se, og så gemmer de sig for andre, så der ikke er nogen, der lægger mærke til, at man har det skidt. Hvordan kan man behandle de her personer med spiseforstyrrelse, og kræver det hjælp fra en læge, eller kan man også selv håndtere sådan en spiseforstyrrelse? Jeg tror, det kræver noget opmærksomhed. Måske ikke nødvendigvis en læge, fordi at, det er egentlig ikke, man kan ikke give noget medicin, og så bliver man behandlet. Altså, fordi det er en psykisk sygdom, der ligger til grunden for de her spiseforstyrrelser, så skal der noget terapi til på en eller anden måde. Altså, der skal nogle samtaler, eller noget rådgivning, eller noget konkret terapi til, for at de kan få det bedre. Så kan der være nogle af dem, der har det så dårligt fysisk og begyndt at få skader på dem selv, fordi de har sultet sig selv, eller de har kastet op, eller hvad de har gjort. Så de også har brug for noget læge ved siden af, kan man sige. Men selve behandlingen af det, der er spiseforstyrrelsen, det er at behandle det, der gør, at man har udviklet en spiseforstyrrelse, og det er terapi, der skal til. Så man har altid brug for lidt hjælp fra nogle andre, tænker jeg. Ja, der skal nogle fagpersoner til, men det er oftest noget pædagogisk eller terapeutisk. Psykoterapi er en form for at ændre, hvad er den her underliggende årsag til, hvad er det spiseforstyrrelsen bunder ud i? Ja. Er det for stort et pres? Er det for stor en belastning, en traume omkring den?
Det er man nødt til at gå ind og arbejde med, for vi kan ikke bare behandle sygdommen, som er, at de ikke spiser. Det er den grundlæggende årsag. Tak fordi du ville interviewe. Tak fordi I ville. Ja, bare. Tak skal I have.